Fredagskamp i Superligaen, det er jo altså i Horsens, hvor Randers er på besøg. Og spørgsmålet er, om bundholdet kan tage til Horsens og få noget med hjem. De har snart brug for nogle point. Det er jeg ikke sikker på, at de kan. Altså, Horsens har det svært mod holdene fra de øvre luftlag i Superligaen, men vinder som regel mod bundholdene og midterholdene. Det omvendte opgør vandt de også 2-1. Så draw no bet, en hund på Horsens der. Jamen, jeg går faktisk hele vejen. Jeg spiller det rene 1-tal. Jeg synes, Horsens er stærkere end Randers. 1-tal til over 2.